Jeg hedder Annette Møller, kommer fra Holbæk Sygehus, hvor jeg har været ansat i 10 år som sygeplejerske. Har været engageret i tillidsmandsarbejde i 7 år, og hvor de to af dem har været som fælles tillidsrepræsentant for Holbæk Sygehus. Jeg stiller op, fordi jeg gerne vil gøre noget godt for os sygeplejersker, mine kollegaer, i forhold til vores arbejdsmiljø på afdelingerne. Jeg har været engageret i arbejdsmiljøproblematikker i de 7 år, jeg har været ansat som sygeplejerske, og specielt i de 2 år, hvor jeg har været fælles tillidsrepræsentant. Vi havde massive problemer på arbejdspladsen, som angik alle sygeplejersker på gulvet. Det var ledere. Det var alle, der var ramt af et særdeles presset arbejdsmiljø. Det var jeg med til at sætte på dagsordenen i alle lokale instanser internt på sygehuset, og fik egentlig medhold i, at vi havde særdeles dårlige arbejdsvilkår. Men der var bare lang tid, hvor ikke der skete noget overhovedet. Så vi fik sammen med Dansk Sygeplejeråd centralt nogle jurister herindefra at lave en såkaldt fralæggelseserklæring, hvor vi var ude og kunne hjælpe vores kollegaer til at tilkendegive, når det var, at vi stod i nogle vagter, hvor vilkårene var svære. Så det, der driver mig i forhold til at stille op som næstformand, det er dels min praksiserfaring, hvor jeg har været ude og arbejde så dels meget med arbejdsmiljøet. Og så er det, at jeg synes, vi skal arbejde for, at vi kan have et arbejdsliv, som vi kan holde til hele livet. Så er der andre ting som vores løn og arbejdsvilkår. Der er uddannelse, der er faglig udvikling og vores ligeløn, som vi også skal have sat på dagsordenen. Men det, der brænder mest i mig, og som jeg synes, der er mest presserende lige nu, det er at sikre, at vi har nogle ordentlige arbejdsvilkår på vores arbejdspladser. Jeg håber, at I vil deltage i valget, fordi det er vigtigt, at I stemmer på den kandidat, som I tror på, og som vil gøre noget godt for os alle sammen. Jeg kan ikke gøre det alene, Dansk Sygeplejeråd kan ikke gøre det alene, men sammen kan vi løse rigtig mange ting og lægge pres på, både i den sundhedspolitiske debat og internt på vores egne arbejdspladser.